Hvad ser det godt ud. Så mangler vi bare Stryns. Hvor har du lagt den? Stryns. Så godt som hjemmelavet. Hvad leder I efter? Er det noget galt? Sikke en energi, hun har. Hun har fået de nye Energizer-batterier. Energizer? Ja, Ghettoblasteren fortalte mig, at Energizer var op til 6 gange længere end Brunstens batterier. Skift ofte, eller skift til Energizer. Sanex, mild og effektiv deodorant. Sanex holder huden sund. Sanex støtter landsstævnet i Svendborg 1994. En af de højst placerede nyheder på listen er Bryan Adams med albumet So Far So Good. It hasn't been an easy ride. And I've learned an awful lot from it and come out a stronger person for it. Much more confidence of a person. Hun hittede første gang som 18-årig, nu er hun tilbage igen med albumet The Single Collections. Som vi sagde tidligere, det er utroligt vigtigt, at man er velfungerende og velduftet, når man skal møde de store stjerner. Specielt siden store stjerner som Kim Wilde. Jokke TV giver denne gang. Og så her til sidst en ikke særlig munter vejrudsigt. I nat får vi regn de fleste steder, temperaturer mellem 2 og 5 grader. I morgen får vi hård vind op til cooling, en del regn eller slud og temperatur ligesom i nat på mellem 2 og 5 grader. Til trøst skulle der så komme opklaring i begyndelsen af næste uge. TV-avisen er tilbage i morgen første gang med nyhedsoversigten kl. 15.30. Tak for nu. Fortvivlet over at familien i landsbyen har skilt ham fra hans første kærlighed, beslutter Herman at forlade sin hjemstavn for bestandigt. Og han sværger. Mit der Liebe. Alles für alle Zeiten vorbei sind. En filmroman i 13 afsnit af Edgar Reitz om ungdom i 1960'erne. Den anden hjemstavn. Herman rejser til München med sin guitar og sit talent. Året er 1960. Han skal begynde på musikkonservatoriet og finder et sted at bo. Han finder nye venner og veninder. Renate. Was von dem Kuhdorf? Weißt du, wo der Hunsrück ist? Du kennst ja auch diesen Saustall. Familie. Ich hab alle Brücken hinter mir abgebrochen. Ein Scar. Wir vergessen einfach die Liebe. Juan fra Chile og cellisten Clarissa. Og mange andre. Tretten film, næsten 26 timer, om den første tyske efterkrigsgeneration, med særlige grunde til at frigøre sig fra fortidens spøgelser. En filmroman om ungdom og kunst, om ærgerrighed og skuffelser, om lidenskab og jalousi, om kærlighed og sorg. Første afsnit kommer her i DRTV søndag. Den anden hjemstavn. Følg med fra begyndelsen. Donald Sutherland er stjernen i lørdagens film Nålens Øje. Det er en spændingshistorie fra 2. verdenskrig. Donald Sutherland spiller en tysk spion, der udgiver sig for at være fuldblods englænder, bosat i London.